jeg taget et billede af dit hoved? Mit hoved? Er det en god idé? Jeg har taget et billede af dig og træ. Er det godt, du skal ind, Netto? Ja. Godt. Det er vildt godt. Det er vildt godt. Du skal købe noget flæk til os to. Ah. Til fredag. Det er... Ja, nå ja. Det er faktisk lørdag i dag. Velkommen efter lørdag. Søndag. Okay, men det er søndag. Ja. Fredag. Ej, efter søndag kommer mandag. Og velkommen efter mandag. Tirsdag. Velkommen efter tirsdag. Onsdag. Velkommen efter onsdag. Torsdag. Det kommer efter torsdag. Fredag. Så det er ikke så mange dage, det bliver fredag. Nej. Jeg har taget et billede af cykler. Okay, godt. Jeg har taget et billede af hunde lort. Er det en god idé? Oh. Jeg tager et billede af dig. Jeg tager en video med dig.